Drenge? Nej, jeg har bare glædet mig rigtig meget til, at du kommer. Okay. Og det er rigtig svært at skulle sige det her. Det er rigtig også svært for mig at skulle sige de her ting, nogle af tingene. Vi skal have flere ting i weekenden. Nej. Men jeg vil godt sige, at jeg har sagt min arbejde op. Hvad? Men der er så også sket noget andet noget. Jeg har vundet en lille smule penge. Lidt, men nok til, at jeg kan give jer en lille ting i aften. Det gælder jo lidt rigtigt. Ja. Hvad? Det gælder lidt rigtigt. Og der er 5.000 kroner til at handle for i morgen. Hvor meget har du vundet? Og så har jeg lige... Oh my god. Så er der sgu lige sådan her til dig også. Oh my god. Oh my god, det mener du ikke. Oh my god. Hvad har du vundet? Jeg kunne 200.000. 200.000? Kontanter. Det skulle da ikke. Altså uden efter skat. Oh my god. Oh my god. Er I faldet lidt ned til jorden? Nej. Nå. Der er mere, jeg skal fortælle jer. Okay. Det er godt. Der er mere, jeg skal fortælle jer. Nej. Kom med det. Ja, det er rigtig svært for mig her. Hvorfor er det dårligt nu? Nej, det er det ikke. Jeg har lovet lidt for jer. Jeg har ikke kun vundet 200.000. Jeg har vundet flere penge. Hvor mange? Over 1 million. Det er løgn. Det er rigtigt. Men derfor så får I sgu lige 5.000 mere. Oh my god. Oh my god, vi gør det rigtigt. Jeg gik og tænkte, nu må vi sætte for høje forventninger. Oh my god. Og så skal vi ud og shoppe i morgen, og så er der lidt flere at shoppe. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Altså, oh my god. Det er ikke rigtigt. Det er hvor mange penge der er her. Det er ikke rigtigt. Der er 50.000. Oh my god. Oh my god, det er ikke rigtigt. Er I klar? Ja. Det er rigtig vildt det her. Det er, drenge, jeg har vundet over 1 million, siger jeg. Rigtig meget over 1 million. Prøv at se. 5 millioner! Fuck! Det kan gå!